Det kursus her, det kommer til at blive det hårdeste, I nogensinde har prøvet. I vil blive trætte. Vil du melde fra nummer 12? I vil blive udmattet. Og dagene vil blive endnu længere. I vil blive sultne, og I vil i den grad komme til at lide. Og det vil gøre pisse hammerne ondt. Er I klar? Se med, når 30 danske mænd tester deres yderste grænse i korpset. Premiere onsdag kl. 20 på TV2.